Velkommen til. Denne video har jeg facecam på, og det er min anden video, og ja, jeg vil simpelthen lave sådan en ny serie her, og ja, og det bliver sådan Switch PvP, fordi vi skal jo heller ikke kun have survival games. Men det bliver Switch PvP 1v1, så nu klipper jeg til noget ind i gamet, og jeg ved ikke, hvad den serie skal hedde nu, men det kommer nok til at stå i titlen. Vi er inde i første game her med på Switch 1v1, og jeg ved ikke, min ping plejer at være rigtig dårlig inde på, når jeg optager Switch her. Men vi ser, hvordan det går. Så ja. Okay. Han er god med bue. Ja, rigtig god med bue. Jeg skal prøve at gemme mig eller noget. What the fuck? Hvad rammer han med der? Holy shit, hvis han får mig med det der. Også der. Vi får hit på ham. Nice. Okay, 1-0. Det går så godt ud, og jeg har fået jeg tager min flindside her, fordi at det er sådan bedre, synes jeg. Ja. Jeg får hit på ham lige nu. Jeg er sindssygt at bruge her. Et liv. Jeg havde et liv. Det var dumt det der. Det var rigtig dumt. Det var rigtig dumt. Jeg skulle måske have flintet ham, fordi jeg er hurtig med en flint, når jeg har den der. Shit. For ham. Det var sgu dumt. 2-1 til ham, det går sgu dårligt lige nu. Det må jeg simpelthen ikke indrømme. Jeg ved seriøst ikke, hvordan. Fuck, han er virkelig god med at bruge ham her. Han er nok bedst med at bruge. Jeg ved ikke, hvordan rammer han sådan der. Jeg fik han mig sgu i ild der. Ja, 2-2. GG. Skal vi lige kigge her. Så det er et afgørende runde her. Og ja, jeg har sgu gode penge lige nu inde på Switch. Det er sgu meget dejligt. Nogle gange så får jeg penge, synes jeg. Det er dårligt. Jeg tror, jeg taber det her. Jeg er ret sikker på, at jeg taber det. Og nej, det gør det. Kom nu! Ja! Vi vandt den her 3-2. Så ja. Jeg klipper til næste game. Så er vi inde i anden game, og ham der, han går simpelthen bare direkte mod fight mod mig her, og det var dumt. Det var rigtig dumt. 1-0 til mig. Det skulle jeg nok ikke have gjort, det der. Fordi så fighter jeg ham bare. Så ja, det skulle, så vil jeg sige, det skulle lidt dumt at gøre. Kan han gå væk? Han kan. 1-1. Han vil virkelig gerne fight ham her. Det kan jeg sgu godt se. Ja, der fik vi ham ild, så nu er han færdig. 2-1 til mig. Det bliver et hurtigt game, det her. Okay. Fik jeg ham ild igen. Du er... Ja, hvorfor gik han ikke ned i vandet? Sådan der, det var en nem rund. 3-1 vandt jeg så tak fordi ja, vi ses inde i næste game igen. Og ja, jeg har faktisk glemt at sige det. Hvis jeg har lagt mærke til det, så har jeg facecam på videoen. Og ja, det er sådan, at jeg ser ud. Jeg kunne godt regne ud, at jeg gerne vil have facecam på videoen. Men det her, det er... Jeg tror, det er 4 game eller sådan. Jeg tror faktisk måske det er 3. Og han dominerer faktisk ret meget. Okay. 1-0, det går godt. Jeg ved sgu ikke, hvad for nogle ting er det. Jeg tror, vi tager en til, og så stopper vi videoen. Og ja.
Og så kommer der sikkert også livestream på fredag, hvis I vil komme ind og se det. Der er for den der. Jeg ved faktisk ikke, om han er. Måske mig, der bliver først. Ja, det er ham, der bliver først. Nu har jeg fået en flinter 2-0. Haha, det går godt. Det går rigtig godt. Jeg bliver meget bedre til PvP. Faktisk meget bedre. Jeg bogspammer han. Jeg ved ikke, om det der er bogspam eller... Ja. Hvorfor så ikke glemt? Ej, jeg fik han mig. Jeg ville ellers lige have vundet 3-0, men ja, der fejlede han mig nok der. Det er dumt, jeg er ikke den bedste move. Det kan I sgu godt se. Det var godt. Det var heldigt. Vi fik ham ind. Så vinder vi den her 3-1. Tak. Så ses vi inden næste game. Og det her, det er mit yndlingsmap her. Og ja, det passer sgu meget godt her til sidste game. Og jeg ved ikke om... Ej, han er ikke FK, vel? Please. Come on. Nej, come on. Ej, hvor dumt her. Ja, hvis han er FK nu igen, så tager vi et til game efter det her. Oh my god. Seriøst. Ej, hvor giver det her. Så ja, jeg flækker lige ham her, og så tager vi sgu et til game, fordi det skulle ned og have et game med en, der er FK og... Ja, det skulle under lidt ned der. Så ja. 3-0. GG. Så ja, ses i næste game. Sidste game, og han er ikke FK, så ja, det skulle være fredag. Okay, det var sgu nemt nok. Det var lige meget at sætte mig i ild, fordi at jeg fik ham sgu bare der. Nå, med 1-0 til mig. Vi har vundet alle games indtil nu, så hvis vi også vinder den her, så har vi sgu ikke tabt nogen den her video. Og det må jeg nok sige. Okay. Han er færdig, mand! 2-0. Du skal vi bare have tredje win her, så vi kan komme op på 3-0. Eller ikke det tredje win, men sorry for kortet, men der var lige nogen, der kom ind. Det går ikke, det der. Jeg skal bare få det. Ja, kom nu! 3-0. 3-0! Så ja. Så vi skulle bare sige... hvis I godt kunne lide det her, så like den, og... Så velkommen til... Ja, i dag spiller vi noget mere survival games.